Og vi skal møde nogen, der har været med til Ørbækmarkedet i flere år. Og vi forstyrrer lige dig, Simon Jensen. Ja. Hvorfor er Ørbækmarkedet så fedt? Det er fucking fedt, fordi det er Fyns største folkefest, jo. Der kommer så helt mange mennesker, og man møder nye mennesker hele tiden. Og der er et eller andet særligt med dig. Hvad er det for en tradition, du har? Jamen, jeg har en tradition med, at hver gang jeg er på Ørbækmarkedet, så skal jeg tatoveres. Og lige i dag, der har jeg så valgt at få 2 tatoveringer, fordi jeg var der ikke sidste år. Så i år, der har jeg valgt at få 2 tatoveringer. Må vi se, hvad det er for nogle tatoveringer, du har fået? Ja, det må I. Og hvad står der? Der står Bojans bitch. Og hvad har du mere? Ja, så har jeg fået den her med. Der står J.A. Hækklipning. C.C. Jesper Joller og Rasmus Lund Hansen. Og hvad er det for noget? Jamen, det er faktisk det er faktisk en meget... Lige 2 sekunder. Det er en meget omspændende firma, der faktisk tager ud til dem, der ikke lige overkommer og klippe hæk selv. Der kommer de ud. Og her, der tænker jeg på gamle mennesker og sådan noget. Ja, det klip har alt. Altså, det er en dramaturgisk rutsjebane, som fantastisk. Er fucking magisk. Ja. Og jeg vil sige, hvis man vil vide, hvorfor at Simon, det dejlige menneske, han fik Bojans bitch, og hvordan det er gået med anlægsgartnerforetagendet også, siden at vi viste klippet første gang, så skal man gå ind på Nattholds Facebook-side, fordi der ligger der lige præcis den optagelse af det opkald, som vi lavede til ham lidt senere i Nattholds sæson. Og det er altså også, det er virkelig, virkelig også guld. Som sagt, er du ikke... Der er en payoff, man slet ikke kan regne ud. Nej. Det kan jeg godt sige. Vi ser jo 100.000 timer af fjernsyn hver evig eneste uge. Redaktionen sidder og knokler igennem derop. Og så mange gange, der falder de over indslag. Historier, hvor at det oplagte spørgsmål, det aldrig rigtig bliver stillet, og derved heller ikke besvaret. Ja. Giver det mening? Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Derfor er det med stor stolthed i stemmen, at jeg kan sige, at vi har premiere nu på et helt nyt indslag i Natholdet, som hedder Spørgsmål, der aldrig blev stillet. Spørgsmål, der aldrig blev stillet. Spørg på satan. Og fed tingle også, vi tager til Fyn, nærmere bestemt Ørbækmarkedet. Har du været på Ørbækmarkedet? Jeg har optrådt på Ørbæk. Og hvordan er det på Ørbæk? Det er et gigantisk, kæmpestort marked, lidt nord for Svendborg. Mm. Og der er vanvittig god stemning. Folk er søde, ikke? Folk er så imødekommende. Ja, og nu skal du nemlig møde Simon Jensen. Det er en fast tradition, at hver gang han er på Ørbækmarkedet, så skal der ske noget med ham. En fast tradition. Jeg kan sige, det er TV2 Fyn. Og så Fuldsik, som er rundt og rapporterer for Ørbækmarkedet. Og vi skal møde nogen, der har været med til Ørbækmarkedet i flere år. Og vi forstyrrer lige dig, Simon Jensen. Det gør du. Ja. Hvorfor er Ørbækmarkedet så fedt? Det er fucking fedt, fordi det er Fyns største folkefest, jo. Der kommer så helt mange mennesker, og man møder nye mennesker hele tiden. Og der er et eller andet særligt med dig. Hvad er det for en tradition, du har? Jamen, jeg har en tradition med, at hver gang jeg er på Ørbækmarkedet, så skal jeg tatoveres. Og lige i dag, der har jeg så valgt at få 2 tatoveringer, fordi jeg var der ikke sidste år. Så i år, der har jeg valgt at få 2 tatoveringer. Må vi se, hvad det er for nogle tatoveringer, du har fået? Ja, det må I. Og hvad står der? Der står Bojans bitch. Og hvad har du mere? Ja, så har jeg fået den her med. Ja. Der står J.A. Hækklipning. C.C. Jesper Joller og Rasmus Lund Hansen. Og hvad er det for noget? Jamen, det er faktisk... Det er faktisk en meget... Lige 2 sekunder. Det er en meget omspændende firma, der faktisk tager ud til dem, der ikke lige overkommer og klipper hæk selv. Der kommer de ud. Og her, der tænker jeg på gamle mennesker. Ja. Simon Jensen, Lars Aarhus, mine damer og herrer. Simon, goddamn fucking Jensen. Jeg er så imponeret. Det er et smukt klip, og jeg elsker alt ved Simon. Han har altså fået 2 tatoveringer. Mm-hmm. J.A. Hækklipning. Mm-hmm. Ja, det kan man altid diskutere placering i forhold til annoncering og sådan noget, men okay. Men at man ikke stiller opfølgende spørgsmål, Bojans bitch. Ja. Det forstår jeg simpelthen ikke. Bojans bitch.
Og ja. Jamen, det er det Bojan, er det ikke er, Bojan, noget, er det ikke noget Balkan? Bojans bitch. Der er så mange spørgsmål, der presser sig på, og det gode er, at vi har fundet Simons telefonnummer, og nu ringer vi simpelthen op til Simon. Simon, er du med os allerede, for jeg ved? Ja, det er jeg. God aften, Simon, for fanden. Velkommen til Nanholdet. Jo, tak. Simon, Lars, sig lige hej til Simon. Hej, Simon. Hej, Lars. Og tillykke med tatoveringerne. Jo, tak. Vi kan lige så godt springe ud af det, men fanden er Bojan, og hvorfor er du Bojans bitch? Ja, det er ikke en særlig lang historie. Nå. Simon, så vent lidt. Så har jeg et andet spørgsmål. Inden, fordi hvis det ikke er en særlig lang historie, så har jeg et andet spørgsmål. Det er bare, kan vi lige den hænge som en cliffhanger? Mm. Hvilke cigaretmærker ryger du? Prince Light. Prince Light. Ved du hvad, Simon, som tak for hjælpen, og du gider være med indslaget her, så sender vi dig lige en karton Prince Light i morgen. Så du ikke skal stå og sutte på det samme filter i 10 minutter næste gang. TV2 Fyn, det interviewer. Er det din aftale? Jo, det gør vi. Godt. Tak for den. Det manglede jo bare, Lars. Ja, selvfølgelig. Så du får en slags cigaretter sendt til Fyn. Ja, det er godt. Og hvad laver du egentlig til daglig, Simon? Ja, jeg laver ikke noget lige nu. Nå. Har du en uddannelse? Ja, det har jeg. Og hvad kunne du godt tænke dig? En uddannelse, du skal bruge sådan noget? Et job, hvilken form for job kunne du godt tænke dig? Ejendomsservice-tekniker. Kender du nogen, der mangler en ejendomsservice-tekniker? Nej, men jeg kender nogen, der trænger til at få klippet hæk. Nå. Kan du klare den, eller skal man forbi JR Hækkeklipning? Nej, det er så det dumme med den tatovering. De er lukket. Simon, yeah. De er simpelthen gået konkurs siden Ørbækmarkedet. Er det sådan, vi skal forstå det? Nej, de er bare lukket på grund af velstand. Nå, det er da perfekt. De rejser til Cayman Island og bare lever af hækklipperpenge derude. Yes. Okay. Hvor er det genialt. Nå, prøv at høre, der er Bojan. Ja, hvem er Bojan? Eller det er ja, det. Det er min kammerat, som jeg tager rundt på de forskellige markeder med og laver dumme ting. Mm. Men det er lidt ærgerligt, at han ikke er med i klippet, fordi han har jo fået en, hvor der står mit navn på samme sted. Så der er Simons bitch og Bojans bitch? Nej, fordi han spørger, der skulle jeg supervise efter 20 fadøl. Så der står ikke bitch, der står beat. Simons beat? Ja. Yeah. Hold kæft, I er et umage par. Bojan og Simon, hvad ryger Bojan? Ja, hvad? Hvad ryger Bojan? Ja, han ryger også Prince Light. Vi sender to stænger smøger Prince Light afsted til dig og Bojan, Simon. Simon, jeg har et spørgsmål her til sidst. Det er muligvis Lars Åse også har et. Jeg skal bare lige høre, hvad er det næste marked, I to I skal til sammen? Det er uha. Det ved jeg sgu. Nej, men det er vel til foråret på et tidspunkt, er det ikke det? Jo. Modtaget. Ja, det eneste, jeg fedt er for, det er, om jeg må komme med. Simpelthen, jeg kan ud, at man godt er sat på markedet med dig, Bojan. Det må du. Jeg har et spørgsmål. Hvad skal den næste tatovering være? Har du nogle idéer på tapetet? Ja, det har jeg. Jeg har to tatoveringer, skal jeg lave det til næste gang. Mm. Noget løntilbageri, og så den lokale frisør. Simon! Dit dejlige menneske, hils Bojan. Og så tusind tak, fordi vi måtte ringe til dig. God aften. Det var slet. Moin.